Hej, velkommen til packåbning del 3. Johan og mig skal åbne packs denne gang. Sidste gang var det Laurits og Johan. Og nu er det blevet vores tur igen. Nu lever jeg ikke helt noget. Og nu så skal der filmes. Jeg skip. Nej. Glem det lort. Jeg skal jo tage en med Vidal på. Mathias. Han går fra 4K. Ej, det er kraftigt. Jeg ved ikke, hvor meget han går for. 2K. Nej, han går for 1. Han går for 1. Hold da. Han går helt ned til 100. Jeg er ret god kemi på vores hold. Det var bare lige det. Valdemar har ham allerede. Kom, vi afsender ham bare. Han skal bare, det er dyr, han skal bare dø. Hvorfor tror du, vi fik ham i double cage? Død den ikke. Her, min packlock fortsætter med nosepack. Vidal. Ivedal eller noget. Ivedal, Martal, Bardal, Maleballe. Min packlock fortsætter bare. Kom nu med en. Kom nu med en blå. En blå. En time of the season. En blå. Ej. Vi fik en time of the season. Hvis vi snart får en time of the season, ikke? Går jeg hjem, og så kysser jeg en hund 10 gange. Du er allerede hjemme. Det er for det. Kom med Messi helt ærligt, så vil vi gerne have Messi i time of the season. Messi, han giver altid godt. Og Han giver kineser. Han kommer fra Kim de Jongs land. Okay, og Garay, han går også. Coins! Jeg troede. Garay, Så er kun selvfølgelig 1000. Det er så dumt. Man kan kvikke sig i coins. Ja, det forstår jeg. For 34. Imens man kan få et. Jeg kan ikke engang Hvad gøre vil det. du gøre der? Det er 2 coins. Men ham her, han er grim, så ham åbner vi med. Jeg har også rigtig godt packlock, så det var fedt lige at få Messi i form for lige at fortsætte på det hele. Ikke? Vi fik en fra Kim de Jongs land. Mit packlock er ikke så godt. Den er god. Hold da kæft, det er vel godt det der. Kim de Jong. Spejlæg. Spejlæg. Alaba. Pack. Og eller bare din bar. Han er fucking dårlig. Din bare. Ligesom Bale, han er en balle. Jo. Hvad fanden er det for noget lort, Johan? Ja, hvorfor har du så dårlig packlock? Ja. Du kan lige så godt stikke an. Jeg tror faktisk, hvis du stikkede ansigtet ned i skraldespanden i 20 minutter, så ville det ikke blive pænere. Så tror jeg, du ville blive mig. Så tror jeg, Handskib. så hvis du puttede hovedet ned i en skraldespand, ikke, Johan? Så tror jeg, du og tog dig op bagefter med skrald i hele hovedet. Vi fik en indform. Og fik skrald i hele hovedet, ikke, Johan? Det giver ikke rigtig nogen mening. Det der. Så tror jeg, at du ville have det. Okay, nu kan jeg ikke lave den, fordi nu er jeg tjusket i det, mand. Packlock. Jeg plejer at gå det se lidt. Kom nu, packlock. Prut. Ej, helt ærligt. Julius Caesar. Han går sgu kun for 2K. Han går ikke engang for 2K, han går der nok for 500. Squat fitness. Det er Hold da kæft. Det var fandme lort. god packlock. Det er godt packlock, jeg har lige for tiden, synes jeg. Jeg synes, jeg er rigtig smuk, og jeg laver lige en nose her, så det skal du lige filme dig. Med løg på. Nose. Så nu. Okay, vi kigger ikke. Jeg kan filme, og jeg kan se begge to kigge. Company. Nej, det er Glenn. Company, han er meget mere værd. Han går for Glenn. Company, ham her, han går for 3K. Prøv at se her, hvis vi sammenligner pris på YouTube. Så prøv at se. Ja. Han går for 2. Hold da kæft, nu. Det er sgu da ordentligt meget i forhold til, at du er født. Og vi sætter ham til 1000, så får vi så det. Glam, der er lort. Nej, jeg glemte at tage en rare guldspiller. Falcao på. Falcao. Du er en... Bella, du giver os packlock. Bella. Kan I komme lige ind i? Boom. Ej, hallo, kom nu med en team of the season. Prøv lige at se her. Prøv at se, det giver packlock, det her, tror jeg. Sagde Brøndby Forever. Skal ikke finde på min boobs i dag. Boobs. My boobs. I like your boobs. My boobs. Så
det Brøndby her. Så er det en Brøndby-pakke med morgen. Hvorfor fanden har de ikke julesager eller Simon Martina på en af pakkerne? Det er sådan noget Så mærkeligt. det er sådan en pakke med Brøndby halsterklæde, eller hvad man snakker så højt. Okay, det er Hold kæft. sådan en video. Og det er en Brøndby-pakke, og vi skipper. Begovic! Begovic! Jeg får øjnene, mand. Kæld, den var grim. Er vi ikke enige om, du var en grim, tror jeg, det der? For helvede. Begovic, han spiller jo sammen med Thomas Sørensen. Vi fik fandme Begovic Eller igen. er det Stefan Andersen? Det er Stefan Andersen. Nå ja. Altså, det er sådan en video, ikke, der hedder I like your boobs. Så er det Ja, hvor er du klam, han hold kæft. så er det Giv os sådan nogle timer for season. Okay, vi kigger. så er det sådan en dreng, Okay. han kommer til en stor pige, ikke? Så siger han, I like your boobs. Så siger hun, my boobs. Det der. Hvorfor gider den ikke åbne pakke sådan der? I like your boobs. I like beef. I love beef. My boo. Og I love skib. feet. Han går fandme for lort. Men du kan bruge ham på hans hold. Hvad med mit packlog lige for tiden, mand? Lad være med at kvæle mig om halsen. Jeg har halsbetændelse, tror jeg. Det er lige var. I like your boobs. My boobs. Er jeg lækker, Vi eller? har fået fucking Øsil. Har jeg godt Prøv at se, hvad vi har fået, mand. Vi har fået ikke en skid. Hallo? Vi fik Altså, udover lige Må jeg lige prøve at Øsil. Lars, flyt dig, din skid. Altså, jeg vil gerne lige filme Øsil. Hvor meget går han for? Han går for 3.000. Ham kan vi skulle bruge til holdet. Han er en man. Hvor meget går han for egentlig? Lad lige være med Og han er god. Johan, stikker der snart en flad ud over Valdemar. Jeg har allerede gjort det. Hallo, mit packlog. Hey. Ej, jeg skulle gøre det. Jeg nåede engang at synge sangen færdig, fordi det der Okay, var så skipper vi ikke. elendigt. Alaba. Kom nu, din balle, mand. Ligesom Bale, Alaballe. fordi han hedder Balle. Kæft, Vi mand. fik Ronaldo. Valdemar, er du for hekset? Hvad mener du, man? Jeg har lige fået Øsil. Men lort, hvad vi andet synes. Hallo, vi fik Ronaldo. Lige om lidt, så får jeg Schweinsteiger. Det er mig, der har fået Schweinsteiger, så nu skal du bare lige... Så her lige om lidt, så får jeg ham foran med den her. Jeg får Timos Tier og Messi. Timos Tier og Messi. Det er rigtig shit. Rodriguez. Jeg sagde det jo. James. Hallo, jeg har det sygeste packlog lige for tiden. Vi sætter ham til 150 kroner, så får vi solgt ham. Nej, det gør vi ikke. Mit packlog er bedre end dit. Hallo, Rodriguez, mand. Vi kan ikke bruge ham til skid, fordi vi har ham i inform i forvejen. Alaballe, skib. Og Shora, hvad fanden er det for Vi noget? fik Shore. Han er sgu da skide god målmand. Ham har du i forvejen. Nå, men det var det for den gang. Den sidste pakke. Sidste pakke, fordi Vidal. Vidal, Det kan. Ville Vidal. Balle, mand. Vidul. Ja, Vidul. Garage. Undskyld, YouTube. Vi har lige fået YouTube. Vi har lige fået Vi Øsil. får Garage. Ja, vi får, undskyld YouTube. Vi får Garage og så nogle andre faggots. Ja, Men det var den her episode, nu skal vi ud og have mad, og så kommer vi ind og filme igen.